Mark og Michele kommet til Torino, og vi sidder på den her restaurant. Prøv lige udendørs. Hvordan zoomer man? Vi sidder på her og spiser. Grazie. Det er vinen, som Michele har valgt til os. Kan du sige noget om vinen, Michele? Hvad er det vi drikker? Hvad er området, og hvad er årgang? Det er fra Lelange, som vi måske kan sætte til senere. Nebbiolo-druen fra 2007, kan jeg læse her på bagsiden. Smager udmærket. Jamen så, skål. Skål. Så har vi fået vores hvad hedder det? Antipasto, Antipasto. som er en peberfrugt med noget tun, fyldt, tror jeg. Og så er det noget focaccia-brød med noget lufttørret skinke. Så har vi spist forret. Så nu spørger jeg dig, Michele, hvor mange kokkehuer vil du så uddele til forretten? Det synes jeg ikke var noget specielt. Så på en skala fra 1 til 6 kokkehuer? Så får det 4. 4? Ja, fordi det var ikke dårligt. Så skulle det have 3. Jeg tror også, jeg lander på en 3'er. Det er især skinken, der trækker lidt ned. Der synes jeg var lidt for salt. Det skal jo være salt. Ja, men for salt. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det var meget mild smag. Den var det til gengæld lidt for salt. Nej, det synes jeg var okay. Det var de der kapers, der giver den salt. Men peberfrugten, den var lækker. De havde skrællet den godt. Lad os sige 3. Så er vi nået til den første hovedret. Det er desværre blevet lidt mørkt her, så jeg ved ikke rigtigt, om man kan se det. Hvad er det, vi skal have som, hvad hedder det, prima? Il primo, og de her, de hedder sfogliaroli, og der er spinat i, og så er der noget parmesanost, tror jeg det her er. Og så må der jo være noget tomat også. Vi prøver. Nu nåede vi først slet ikke at anmelde den sidste ret, før den næste ret kom. Det var ravioli-retten. Jeg kunne se på Michele, han var meget begejstret for den. Jeg tror nu heller ikke, jeg vil give den mere end 3 som forret. Så jeg tror, på det punkt bliver vi jo enige. Hvad siger du? Ja, jeg tror, jeg vil give den 5. Jeg synes virkelig godt om det der smeltede parmesan. Okay. Men så er vi nået til den anden og sidste hovedret. Som er... Det er så kalv med tomatmos. Kartoffelmos, undskyld. Jeg prøver lige... Og så er der nogle grøntsager til. Det er courgetter og gulerødder. Og så kartoffelmos, ikke tomat. Yes. Vi må tro på, hvad han siger, fordi der er desværre ikke noget... Ja, okay. Du kan nok godt genkende, at det er en gulerod. Ja, vi prøver. Så var det kalvekød med grøntsager, gulerødder og courgette, squash og kartoffelmus på kartoffelmusbund. Grøntsagerne var udmærket, de var faste i konsistensen. Kødet synes jeg var lidt for mør. Lidt for lidt smag, og den der kartoffelmusbund var også lidt for kedelig. Så jeg er ked af det, men det giver heller ikke mere end 3 hos mig her. Jeg synes også, at kødet var meget mørt, men det smagte måske ikke så meget igen. Jeg tror, det bliver en 4 herfra. Det er godkendt. Så venter vi på desserten, selvom jeg knap nok kan spise mere. Så er det sidste ret i Spis mad i mørket. Man kan lige måske se det. Michele, hvad er det, vi spiser nu? Det er noget tærte. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det var. Og så det er noget vaniljecreme. Ja, men det er jo lige mig at spise sådan noget, så lad os prøve. Nå, det var så den sidste ret. Det var desserten. Og jeg er jo ikke normalt ikke meget for dessert, men ja.
Det var sådan en sprød tærte bund med sådan en marcipan-creme-agtig ting, som jeg faktisk synes var det bedste af det, vi spiste i aften. Så det vil jeg godt give 5. Vinen var også rigtig god. Den vil jeg også give 5. Og så har jeg lige været inde på badeværelset. Det er rigtig flot. Det er også meget en vigtig oplevelse af at være på restaurant, så skal badeværelset også være i orden. Det er det tit ikke i restauranter i København, synes jeg. Så jeg tror helhedsindtrykket, selvom retterne måske mere var i den 3-agtige kategori, så tror jeg samlet set er det en 4 fra mig. Ja, jeg har så ikke været på badeværelset. Jeg ved, desserten det er en 4 eller en 5. Og så ved jeg ikke. Det samlede indtryk, der vil jeg hellere sige om en vurdering om altså pris-kvalitetsforhold. Det må vi se nu. Ellers vil jeg også gå på toilettet. Nej, nu har du så fået regningen, Michele. Når du vil lige have toilettet med. Okay. Nå, Michele, nu har du fået regningen, og du har også været på toilettet. Ja, toilettet det er meget fint. Nu må du kunne give en samlet vurdering af stedet her. Jeg synes, det er godkendt til prisen. Er du på en 4 også, eller er du helt op på en 5? Nej, det er ikke en 5, det er en 4, tror jeg. Det er godkendt til prisen. Det var ikke sådan bemærkelsesværdig god mad. Det var godt, men prisen var jo heller ikke sådan særlig voldsom. God vin. Ja, men så er vi jo enige. Det er godt. Så det er 4 kokkehuer fra Mark og Michele til den her restaurant. Og dens udendørs terrasse. Spise med Emil.